I opgave 1123 skal vi bestemme tallet A, sådan at andengradsligningen A gang x i anden minus 11 gang x plus 10 lige med 0 har netop en løsning. Og det står her. D skal være 0, hvis den har en løsning. Og det kan vi så se herovre. D er lige med 0. Det vil sige B i anden minus 4 AC. D er 0. Og B så vi herovre. Det er minus 11. Den skal stå her. Og så står der så 4 gange a, som vi ikke kender, og så gange 10, som er c-værdien. Så her står der så minus, BS, minus 11 i anden, det er det samme som 11 i anden. Og så ser vi så i vores multiplikationstabel, at 11 gange 11 giver 121. Så står der så 121 minus, og her står 4 gange a gange 10. 4 gange 10, det er 40, så der står 40a. Så har vi en ligning her, hvor a er den ubekendte, og vi isolerer a. Hvis vi fx trækker 121 fra på begge sider, og så skifter fortegn på begge sider, og dividerer med 40, og så står der, at A er lige med 121 divideret med 40. Og det er svaret på opgaven.